Min dag i dag, den har ikke været særlig spændende. Jeg startede med at fremlægge projekt sammen med Nana og Amanda, og det gik rigtig godt. Jeg tror, vi får 10. Jeg ved det ikke. Ellers får vi 7. Jeg ved det ikke. Jeg ved simpelthen ikke. Det var fuldstændig lige meget. Men så tog jeg i hvert fald hjem med Nana efter skole og spiste Nutella-mad for at fejre, at vi var færdige med projekt. Og ellers så har jeg ikke lavet så meget af. Jeg har gjort rent. Tjent lidt penge, så jeg kan komme ud og shoppe. Og så har jeg været sammen med Michela. Og ellers har jeg ikke lavet så meget. Ikke særlig spændende. Og ja, forresten så vil jeg lige sige, at jeg synes ikke, din stretch er fesen. Jeg synes, den er rigtig tid til dig. Mit tøj i dag, det har heller ikke været særlig fedt. Det har bare været sådan en trøje for Gina Tricot, jeg ved ikke. Mørkeblå og så de sorte bukser. Så fucking fedt. Men jeg håber snart, vi ses. Vi ses jo i hvert fald på fredag sammen med Anna, så det bliver rigtig godt. Vi ses. Hej!